De fleste ser og beundrer byvåbnet af blomster i Ishøj om sommeren, men de færreste ved, hvad det betyder. Det havde vi et indslag om. Ishøj Kommunes byvåben så første gang dagens lys i 1952. På byvåbnet er de tre landsbyer, Torslunde, Tranegilde og Ishøj landsby, repræsenteret. Øverst til venstre i byvåbnet er Torslunde symboliseret ved både Tors hammer og under der et kors. Tors hammer hentyder til navnet Torslunde, som betyder en offerlund for guden Tor, hvor korset hentyder til kristen tid. Øverst til højre er Tranegilde symboliseret ved et jagthorn, da en del af kongens jagtdistrikt eller en af hans vildbaner fra starten af 1600-tallet til slutningen af 1700-tallet omfattede dele af Tranegildes marker. Man kan stadigvæk finde en af de gamle vildbanepæle i nærheden af Ishøj Dyrepark. Nederst i byvåbnet er Ishøj landsby symboliseret ved tre høje, som hentyder til de bronzealderhøje, der førhen lå nær ved Ishøj landsby. Et gammelt sagn fortæller, at kæmpen Ise lå begravet i den ene. Der kan læses meget mere i bogen om Ishøj, skrevet af Else Trier. Vestegnens krammermarked var som sædvanligt noget af et tilløbsstykke. Op mod 50.000 folk lagde vejen forbi Ishøj landsby. Og der blev handlet livligt, både til glæde for krammerne, men også arrangørerne, som bruger overskud til velgørende formål. Krammermarked er altid noget af et show at få stablet på benene. Vestegnens krammermarked er ingen undtagelse fra den regel, og forberedelserne til weekendens ryk ind startede da også allerede i mandags. Og et af trækpladserne for børnefamilier er det omrejsende Tivoli, så arrangørerne havde entreret med et af de største i branchen til at sørge for fart, gys og andre kvalmende forlystelser. Hvad er Tivoli Land for en virksomhed? Det er en virksomhed, som ruller rundt på hjul og er med til at fornøje publikum rundt omkring i det danske land. Og hvis jeg skal sige, at er vi cirka mellem 60 og 70 mand ansat. Normalt så kører vi to afdelinger. I det her tilfælde kører vi lidt ned og kører de store attraktioner her til Ishøj, som jeg mener at er et godt sted at ligge. Det er et godt publikum, der er herude, og vi kan godt lide at komme herude. Altså, det er det andet år, vi kommer her, og vi tror, at festen kan blive meget stor, hvis man gør det på den rigtige måde. Vi gør rigtig meget i børneaktiviteter, som er... Jeg mener, altså, fanger man børnene, så fanger man også de voksne, og så fanger man også bedsteforældrene. Et omrejsende Tivoli er meget mere end lyden af radiobiler og skummen belysning. Det er en arbejdsplads for alle de mennesker, som skal sætte tingene op, pakke dem ned, transportere dem osv. Det er hårdt arbejde, og det er måske en af grundene til, at det kan være svært at få folk til jobbet. Tivoliland har da også været nødt til at ansætte polske arbejdere. Hvordan er samarbejdet mellem danskere kontra polakker? Det er fint. Altså, der er samarbejde, der er bestemt ikke noget. Der er ikke noget, altså... Det eneste, der er jo sådan set, det er jo nogle af dem, det er sprogmæssigt. Men jeg synes lige, at jeg vil tilføje det der, altså... Der er nogle mennesker, der vil ligesom sige, at polakker, det er fordi, at dem har en, fordi de er billige. Det er det bestemt ikke. De får overenskomstbelønninger. Der er som ikke noget der. Problemet er jo, at desværre kan vi få personale, altså dansk personale nok, som jeg håber på at have samarbejde med forskellige, om at kunne få uddybet det her og lave nogle kursuser om vinteren for nogen, som havde interesse for det. Altså lave noget, de sidder sådan noget skole for det. Og det her, det er lige så hæderligt som at være rejse rundt, som at have et fast arbejde i det ene eller andet firma. Vestegnens krammermarked er egentlig hverken lavet for Tivoli, krammernes eller publikums skyld. Målet for lejeren, som står bag det hele, er faktisk bare at skabe et overskud, som de kan bruge til velgørende formål. Det er jo Lions, som står bag ved Vestegnens krammermarked, men de færreste ved jo nok, de kommer vel bare forbi og ser, at her er det her krammermarked.
Er der nogen, som egentlig lægger mærke til, at det er Lions, der står bag ved det? Ja, det vil jeg da meget håbe. Fordi folk, der kommer forbi derude, de kan jo ikke undgå at se vores skiltning og vores logo på det store skilt derude. Og vi hejser jo også store flag, og overalt i de lokale aviser, der står der, det er Lions. Det kunne godt være, at folk bare kommer der, sådan fordi det er altid sjovt med et kræmmermarked. Der foregår noget, der er tivoli, og der er gemytlighed, dans og sang og alt sådan noget, og så kan man jo gøre et godt køb. Det er så det. Men du har ret i, at det er nok ikke alle, der er klar over, hvem der står bag det, og hvorfor vi så laver det, vi der arrangerer det. Og derfor starter vi i år et nyt forsøg. Vi etablerer en bod, eller hvad du vil kalde det for, hvor vi vil fortælle, hvad Lions er, hvordan vi arbejder, og hvordan vi krasser vores penge sammen, og så naturligvis, hvad disse penge skal gå til. Vi deler som regel op i tre områder. For det første, hvad vi skal gøre lokalt. Altså Torslund, Ishøj, deres kommune, og vi fra Tostrup i vores kommune. Vi spiller banko ude på vores plejehjem, for at de, der bor der, kan få nogle oplevelser. Og det vil sige, vi kommer med, hvad der skal til, og med præmier og sådan noget. Det er de glade for. Vi kan give en skilling til en børnehave, der har fødselsdag. Vi kan støtte boldklubberne, sportsklubberne, det hele taget. Så går vi videre i næste trin, det er så det nationale arbejde, hvor vi jo hvert år samler ind til en Lions-donation til forskning. Det kan være hospitalsudstyr, det kan være sådan, så det, der forskes i, og nu i år bliver det altså Alzheimer og Parkinson. Vi har så det store internationale program, og det er jo det, jeg nævnte Sight First, og jeg kan nævne Vand til Indien. Blandt andet har vi et stort projekt i Sierra Leone i Vestafrika, som har holdt på. Det startede i 1980, så det er et rigtig gammelt og veludbygget projekt, som består af 7 landsbyskoler og 2 lidt større skoler, og sådan 14 brønde, vi har skaffet penge til at grave i tidens løb. Og der får vi også støtte. Vi er meget accepteret hos Danida. Det store ryg, når vi har skulle bygge skoler dernede, det er bevilling fra Danida. Til det her projekt, der regner vi med, at der kan komme ca. 50.000 kroner. Det betaler vi i øvrigt til projektet kontant hver år. Og de penge skal altså komme delvis her fra krammermarkedet. De penge, der kommer ind her, skal jo også bruges til mange andre ting. Men med det forventede overskud på ca. 200.000, 100.000 til hver klub, så er der altså det er et godt skud i kassen for os til vores daglige arbejde. Det er nok, som du var inde på før, at når vi laver noget, et loppemarked, nu det store krammermarked, eller vi laver en byfest, så kommer folk, fordi der sker noget. Mm. Om det er Lions, om det er Røde Kors, om det er noget helt andet, spejderne, det tror jeg ikke, folk går op i.